Jeg hedder Anne Fall, og jeg er 27 år gammel. Jeg kommer fra Kurdistan. Jeg går her i VUC i Aarhus for at forbedre mine skriftlige i de danske. Jeg er i gang med at tage nogle fag i 10. klasse. Jeg skal bruge det til med at fortsætte min, altså tage en uddannelse som socialrådgiver. Så nu har jeg også en søn, som jeg passer derhjemme ved siden af. En af de mest ting, som har gjort mig til at gå her, altså motivere mig, det er i forhold til de fleksible tider, der er, og så man kan møde senere i forhold til familielivet.